Skud til heste, der står og ser vilde ud. Skud. Det var ikke 3 sekunder. Er du okay? Skud til co-drivers. Skud til ikke at vide, hvad slikkelapper er. Skud til den grønne sofa. Skud ud til wienermelange. Skud til at huske at pakke laner. Skud til pixardiner. Skud til pollen. Skud til labradoodles. Skud til gravhunden. Skud til KT Students. Det er der vi starter, ikke? Skud til Lund. Skud til pollen. Skud til alnak. Og skud til sand i muslinger. Skud til jordbær. Skud til blå mærker. Kigger du på dig selv? Nej. Skud til unikke sætninger. Skud ud til Sarbo. Skud til at tilmelde sig volleyturneringen. Skud ud til fællesbus. Skud ud til Nyborg. Skud ud til Danmarksmester i Backgammon 2013. Skud til loungen. Skud til årsfest. Skud til KT Students møder. Skud til nye venner. Skud til Langeland. Hvorfor er jeg 2 KT Students? Skud til KT Students. Skud til soundboxen. Skud ud til bedste gruppemedlem. Skud til at oplade sin computer, så man kan lave skud ud.